Mit navn det er Tage, og jeg kommer fra Tæt på Håndværk. Jeg vil lige forklare en lille smule om de her ringe til objekt, som er en lille del af Bestseller, og som har de huse i Skanderborg. Og så lige fortælle lidt om, hvordan jeg starter med at lave de her ringe. Det var bare lige det. Nu skal I bare se. Først så er det asketræ, og det holder barken i rigtig lang tid. Og det skal være 11 cm brede, de her ringe, så jeg tager og laver sådan et stykke pap i 11 cm. Og så holder jeg lige knæ på, og så find, og så streger jeg med sådan en blå tus. Og det har jeg jo gjort klar. Jeg kan se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og dem saver jeg så ud, og så går jeg ind på værkstedet og saver det på min båndsav. Så det kommer lidt senere. Så skal I bare lige se her. Og drejer lige rundt. 28, det er stadigvæk 14 her, lige en kryds der på midten. Og så tager vi lige vores passer. Og så har vi aftalt, at der skal være en kant på maksimalt 2 cm der, hvor den er tyndest. Og så kører jeg lige rundt, så har jeg noget at save efter. Kan du se, en samling, vi skal lige have lim med noget meget stærkt lim og en lille sko i, og så skal det tørre i døgns tid. Og bare lige en enkelt skrue, der går ind og holder og stabiliserer tørringen en døgns tid. Så. Det er jo ordentligt ren bakken, skal gøres ren for jord og sand, bare lige sådan, det bliver ordentligt ud til kanterne rundt, så det bliver rundt, og det gælder på begge. Og så skal det være en lille smule her, så kører vi lige sådan, at det bliver dejligt glat indvendigt. Og så aller sidst, tager man lige og håndpudser, sådan at det bliver rigtig dejligt rundt. Og der kan vi lige se resultatet på den her. Super herinde, og så får det en lille smule. Og det er helt silkemat, fordi de forskellige stykker træ er jo på vej til at tørre. Og så for at stabilisere tørringen, får det en lille tynd lag, sådan at barken holder længere, og det er nemt at støve af, og det alligevel ser rustik ud. I øjeblikket befinder vi os ved Sønder Dråbe Kirke. Der lavede jeg for 3 år siden 7 skulpturer. Og i dag vil jeg gerne tage jer med rundt, så I kan se nogle af de andre skulpturer, jeg har lavet rundt omkring